sofa nu, og med der film. Ja. Åh. Oh. Og allerede glemt det mest vigtige spraymaling. Så saftsuster. Skal vi. Ræve et politisk statement. Jeg skal holde lidt fast på papiret venstre side. Maybe you can take a picture of me. Video? He's taking a video. Yes. Lidt mere på hanen, tror jeg. Ja. Ja, jeg tror, den er fin. Nej, hvor bliver det en fin kære. Ja, det er det fint. Ej, nu kom der for meget på hagen måske. Det ser jo som, den, ja. Den har lidt lodden hage.